Du har set 7.000 af dem, der er altså bygget mange af dem. 7.000 til 64. Og så mange bygger det altså ikke i dag. De bygger ikke så mange, de koster også op også 100 gange mere at bygge fly i dag. Så Danmark har haft nogle 240 af dem. Det lyder voldsomt. Kan det passe? 240? Det var godt nok et stort luftrum. Har vi haft 200 af dem? Det lyder ikke. Og 240 fly lyder det rimelig mange. Det kan man så prøve at se i 50'erne. Det står også 238 af de der. 6 af de der F og 238. De fik mig fået dem fra USA. Det var godt nok voldsomt. 5 nye skvadroner Caro. Crashed. Og 40 piloter døde. De har ikke nogen flysimulators op, så de bare fløjet rundt i den og skvattet ned med dem. Nu er ikke noget rimelig nemt at flyve fly. Altså ikke svært at flyve sådan en. De har ligget og leget. De ligger i lav højde og ligger og leget med dem. Nej, det er meget nemt at flyve sådan en. Det er ikke så svært at flyve. Det er nemt at flyve sådan en. Bare holde vingerne vandret. Men altså begynder man at ligge og spille smart i lav højde, ligger lav højde og begynder at svinge rundt og sådan. Fordi det er typisk, når du drejer, så taber sådan fly højde, når du kringer helt hen på siden og laver et skarpt drej og sådan. Så kringer, når du lav højde, så taber den højde og sådan. Så der er ikke tid til, inden du når at få rettet den op, så du kun retter op ved at rette vingerne op og fly op, så du når, når du ikke. Altså der er mange, de ståler i at lave højde, fordi de har for lav hastighed, og så for lav højde, så drejer de skarpt drejer rundt, så hiver de farten af flyet. Ja, når du hiver flyet rundt et skarpt drej i at lave hastighed, så trækker du al airspeeden ud af vingerne, og så ståler du bare, eller så taber den højde, men det så ikke, kan man ikke gøre en lav højde. Det skal man ikke ligge i lav højde, og man ligger og spiller smart i et fly. Men også hastigheden er for lavt også, fordi så slår man sig selv ihjel. Ej, jeg kan godt flyve sådan en her. Jeg kan sagtens flyve sådan en her. Det er ikke så svært. Det kan alle piloter kan flyve sådan en her. Også sådan nogle skrivebordspiloter, der har fløjet Microsoft Flight Simulator, kan også godt flyve sådan en. Så det er ikke svært at flyve sådan en. Men det er selvfølgelig svært at flyve sådan et overlys F-16 og sådan en Starfighter og sådan noget. Det er jo helt, det er helt anderledes. Star Dragon og sådan noget. Så. Nu har jeg set, nu er jeg så mange åben nu. Nu har jeg set, nu er også en Dragon åben. Og nu ved jeg ikke, hvor jeg skal putte den ind. Ej, den er, den er sådan en lidt sværere på grund af vingen. Vingen er anderledes, den flyver ikke sådan lidt som et normalt fly. Den er så anderledes. Den flyver meget, meget hurtigt. Stålhastigheden er meget høj i sådan en. Den ståler allerede med over 200 km i timen eller sådan. Den er meget høj stålhastighed, så du lander helt vildt hurtigt. Du lander 250 km i timen eller sådan. Så det er danske Dragon.
Så det er sådan dansk, ikke? Draken, jægerfly. Ja, men lander sådan en helt vildt hurtigt. Det er sådan et flyvende cruiser, vil sige. Nu må se, at vingen spændende er muligt. Danmark haft 51. Maximum speed, der er Mark 2, flyver helt sygt hurtigt. Ej, der står ikke noget med stallhastighed og sådan nogle ting. Hvis man er pilot, så vil man meget gerne vide, hvad er stallhastigheden uden flaps på. Men skyde på, den er meget høj. Skyde på over 200 km/t. Står der også den der motor, sådan den Rolls-Royce motor. Så 2.800 liter. Spro 800-900 meter. Og take up, der står ikke noget om stallhastighed og sådan noget. Nej, det kan være, at det står hernede. Står dernede. Maxen, hold op, den er godt nok hurtig. 2,3. Flyver helt sygt hurtigt. 36.000 fod. Flyver 2.700 op i 66.000 fod. Så sådan en der, sådan en er altså ikke, den er ikke nem. Og der står ikke noget med stallhastighed. Clean stall, det er, hvad stallhastigheden er uden flaps. Skyde, den er over 200 km/t. Så den skal jeg have fat i en flight simulator. Den er jo helt vildt hurtig. Det tror jeg ikke, den var så hurtig. Altså sådan en her er ikke nem at flyve. Altså godt holde det lukket på det der med at lande med sådan en her. Det er ligesom at lande et flyvende missil med vinger på. Du lander med 250 km/t eller sådan. Så nu er vi ude på et sidespor, om det er også lige meget. Det er så den der J35. Ja, det der G Aerospace, det er nogle af deres gamle motor. En J47. Også fra 1940'erne. Så det der med, at det koster 7 milliarder, så der er bygget 40.000 af dem, 37.000 motor. Altså det der med, at det koster 7 milliarder at udvikle en jetmotor, tror jeg altså ikke på. Så det er noget, de bare siger for at kunne kræve en helt vildt høj pris på deres motor, så de kræver flere hundrede millioner, CO, at deres udviklingsomkostninger har været 200 milliarder der. Det er nødt til at sælge motoren til 400 millioner stykke. Så den sidder på alle mulige stratojets, den der. Så lad os nu være med at åbne alt muligt mærkeligt. Den har jeg aldrig set for. Der er masser af fly, jeg har aldrig set for. Den har jeg ikke set for. Sådan en der. Det er et strategisk bombefly fra 1950'erne. Lavet 300 af dem. 16.000 km de brugte til atombomber. 16.000 rækkevidde. Så det er fra før jeg er født. Så det tror jeg ikke er så godt at lande på sådan en.
Peacemaker, det er ikke meget med peace. Det er ikke meget med fred, når den skal smide atombomber. Der er der propelmotorer på den der. Så det ved jeg ikke, der har 20 motorer eller sådan. Så der står en masse om den. Flyve 16.000, flyve 6.000 km med bomber. Den flyver ikke særlig hurtigt, flyver kun 370. Også fire de der J47 motor. Seks af dem. Det ved jeg ikke, der er åbenbart det sådan fly med 10 forskellige motor. Må lige, det ved jeg mere om, når jeg får læst den gang. Så nu kan jeg ikke engang finde Nej, det var den motor der. Den har jeg heller ikke set. Det var en eksperimentel. Putte en den havde en atomreaktor. Det gjorde de også i 50'erne. De har sådan en fly med atomreaktor. En atomreaktor til op. Og der bygge en af dem, det er nok fundet ud af, det er nok ikke en skide god idé at have en atomreaktor på et fly, der kan styrte ned. Så der er sådan en experimental jet, bygget to af dem fra 50'erne. Flyve 1000 km i timen. Det er den der F-86 Sabre, det er ikke den samme måske. North America F-86 Sabre. Nå, den hedder noget andet, den hedder D. F-86D. Så lad os lukke ned her rigtig åben. Så det var den her jetmotor. J47. Og det er så J79. Og det er så turbojet. Også fra 19, der er bygget 17.000 af dem. Se, den sidder på den der Starfighter. Den har jeg åben et eller andet sted. Så vil jeg faktisk, det vil jeg rigtig gerne læse om den der. Også Den er svær at flyve, sådan en kan man ikke sådan lige. Den er lander nærmest med 300 km i timen. Du kan bare se de vinger her. Den har en ekstrem høj stålhastighed. Og der er også, den er meget ud, ligesom to med bæreblad. Det er ligesom flyvende missil. Ej, der er mange piloter, der har slået sig ihjel i det fly her, fordi at du kan godt se, den er helt mærkelig, hvis du laver et skarpt drej. Med 300-400 km i timen, det er nok nærmest, den ståler der. Så lander den med nærmest 300 km i timen. Den lander helt vildt, der er hurtigt. Danmark har også haft sådan nogle. Så sådan en er svær at lande, sådan en.
har også læst der, Mark 2. Det er et Snape-fly, der er berygtet. Tidlige problemer, det er noget med der høj wingload, alle mulige problemer med den. Senere problemer. Så det er sådan en, man ser i tegneserien i 1970'erne, som Starfighter. Danmark har haft nogle af de der. Danmark har haft de der Starfighter. Det der tror jeg, vi havde en til, eller Danmark fik F-16 i 1980. Danmark havde den indtil, så den står jo et eller andet sted på et flymuseum. Det er så tyske, nu man læser Danmark. Det er 25 af dem, og 4. 64 til 65. Nej, det er dem, der er bygget i Canada. Kanadiske Starfighter. Dem hedder Thunderbolt, og så ved jeg ikke, hvad det hedder, er i Aalborg. Og så skiftede de til F-16 i 1984. Jeg vil også læse om F-16 igen. Det kan vi også godt læse om. Skal ned og være ved den der drakken. Så skal den rykkes dernede. 1, 2. Dernede, ikke? Så, men nu er jeg ved at gøre det igen og åbne 100 forskellige ting. Så det er sådan, jeg finder min fly. Det er den der J79 motor, men den er, hvis den har siddet sådan F100, så er det altså en kraftig motor. Ej, det er sådan nogle klassiske gamle, som den der er også sådan en klassisk gamle jagerfly fra 70'erne, 60'erne, 70'erne. Så det er også sådan en, jeg gerne vil læse om. Det er sådan et klassisk jagerfly, ligesom Starfighter og Saab. Så lad os lukke, inden jeg får åbnet mere. Så det er den der Starfighter, vil jeg rigtig gerne læse om. Den skal så ned op. Ja, den skal ned til de andre der. Den skal ned til Draken. Nej, vi kan også sætte den først. 1, 2, 3, 4. Vi kan sætte den der først. Den der, det er sådan en gammel en. Så prøver jeg lige den op. F-16 op. Det er også sådan en gammel en. Sådan en, Draken og F, det der, så de gamle kommer der. Så tager jeg så lang tid, og så er vi tilbage i den der G Aerospace. Og Danmark, lad os lige lukke den ned. Den skal det rykkes ned. Ryk ned. Og ryk ned. Der, hvad er det for noget? Det er en J35. Jeg skal lige lukke den ned. Og ryk den ind. Hvad er det? Det Royal Danish Air Force. Burde faktisk også lige læse.
så burde du selvfølgelig læse, hvad jeg har gjort. Men lad os så forklare det lidt put ned, ned foran F16. Få den læst, den der Royal Danish Air Force. Så den er på min YouTube-kanal. Få det læst. Hvad er det? Det var også en gammel J31, jeg ikke fik lukket. Så er vi ved at være deroppe. Der i Aerospace, de laver en masse forskellige motorer. Så de der, de laver den der. Det er den til Boeing Dreamliner. Og det er den her til det ved jeg ikke, hvor den sidder på. Det er så Rolls-Royce CFM. Så den er også lavet lidt lidt sådan samarbejde med Aerospace og noget, der hedder Safran Engines. Så jeg kan ikke huske det. Og det er som Rolls-Royce, Pratt & Whitney. Så skal vi nok gøre det, den vi laver en video om nu. Den er så bare blevet lidt lang. Så skal vi rykke det er fint, at lande bare være dernede. Det der General Electric firma, lad den være der, fordi så alle flyene kommer så der. Alle de her jægerfly, jeg fik åbnet der. Kommer så alle de gamle der. Så Starfighter og Draken. Og F-16 og Dennis Air Force, og det er så Cairo, Egypten. To bomber der. Så det er bare det sædvanlige rod. Men den her, vi laver en video om nu. Den her skal sidde på fremtidens. Den der skal sidde på den her Boeing 777X, der kommer i gang. Men vi kan også fortsætte, og den er så 10% bedre ydelse, men der giver 90, som vi har et eller andet sted der, som de sidder på ja, jeg ved ikke hvor den sidder på. Så jeg ved ikke hvad for en fly den sidder på. Nej, de skrev, at den har kostet ikke flere milliarder, 2 milliarder dollars at udvikle eller sådan noget. Det tror jeg ikke er en brud på. Så den har taget mange år at udvikle. Og den er blevet certificeret i få år siden. Og 2018-19 stykker der. Blev testet på sådan en jumbo jet. Så det er en, som vi bruger nu. Jeg ved ikke, hvor mange der er bygget af dem. Det er den, vi er ved at bygge den nu. Så den er 10% mere brændstof, kan man lige bruge et højere tryk. De bruger noget 4. generations der er sådan nogle blade der. Nej, carbon fiber, 4. generations carbon fiber composite blade. Og et højere tryk i. Det er så den der nu. Der er også en fremtidsmotor her. Rolls-Royce Trent. Nå, hvad du skulle læse, det er også. Det er en motorsag.
Motorsæde fra firmaet Rolls Royce. Må lige, der er en, der hedder Trent der, Trent W. Så skal vi lige sige, det er nok. Må lige fortsætte en ny video.